Stående bølger i halvåbent rør. I dette screencast vil jeg gennemgå 2 forsøg, der har med stående bølger i halvåbne rør at gøre. I første del af forsøget, der omhandler frekvensen for den første partialtone og den endte partialtone, vil jeg med en enkelt måleserie verificere formlen, der er lige her. Før jeg kan verificere formlen, skal jeg bruge som nævnt en måling, hvor jeg kan aflæse grundtonen. Det gør jeg ved, at her har jeg taget en måling, og så markerer jeg det. Sådan her. Og så går jeg op i analysere, som ikke kan ses, og så trykker jeg vis spektrum grafisk. Så får jeg en frekvensanalyse her, og der er det vigtigt, at man lige går ned i størrelsen her og sætter den op til 1048. Og så kan man både få en lineær frekvens, men da jeg føler det lidt svært at aflæse, så tager jeg en loghyppighed. Hvis jeg går herop til grundtonen, kan jeg aflæse her, at det maksimalt er på 162 Hz, og da det her er grundtonen eller første partialtone, er det man kan bruge til at verificere formlen. Da jeg nu kender det første partialtone eller grundtonen, kan jeg bruge den til at udregne de andre partialtoner. Det har jeg gjort her. Jeg har henholdsvis 2., 3., 4., 5., 6. partialtone. Og jeg har taget udgangspunkt i formlen her. I anden del af forsøget med stående bølger i halvåbne rør, skulle sammenhængen mellem frekvensen for grundtonen og længden af et halvåbent rør bestemmes. Og sammen bestemmes også lydens hastighed. Det har vi gjort gennem en grafisk afbildning i Logger.Pro. Inde i Logger.Pro har jeg noteret hertz som funktion af vores rørlængde her. Det er den graf, vi kan se her. Hertz på y-aksen og længde i minus første på x-aksen. Længde i minus første her, det er en kalkuleret kolonne, hvor jeg har taget rørlængden og opløftet den i minus første. Hertz har vi fået fra vores frekvensanalyse her. Går vi lige ind og ændrer her igen. Hvor vi så har kigget på den første partialtone og markeret den her. Og så har vi sammen med det skrevet, hvad for en rørlængde vi havde, da vi noterede den følgende frekvens. Efter at have indtastet dataene, som ses oppe i venstre hjørne, har jeg først autoscalet og bagefter lavet et lineært fit, som ses her. Og jeg har fået en hældning, der hedder 63,08 Hz i meter i minus første. En anden del af opgaven var at bruge den til at bestemme lydens fart, og bruge vores graf til at bestemme lydens fart, og det der er gjort her. Jeg har ganget den med 4, til udgangspunkt i vores formel her. Og den har fået til 252,32 meter i sekundet. Og tabelværdien for lydens fart, som jeg har fundet i bogen, er 343 meter i sekundet. Derfor har jeg lavet en lille afvigelsesberegning her, hvor formlen for det er g målt minus g tabel delt med g tabel. Og den ser sådan her ud. Og den har jeg fået til minus 26,43%. Men da vi i fysik altid gerne vil have en positiv afvigelse, har jeg lige skrevet det her. Men det var sådan set det, jeg havde om stående bølger i halvåbne rør. Håber det kunne bruges. Det er ikke særlig godt. Er det spændende? Det er også noget, der bare er noget bullshit. Ja. Ja. Nå, men jeg tror lige hurtigt, jeg skal have den redigeret, for jeg glemte at pause.